Så skal vi et smut til Malmø. Her er Klub Kinky blevet en dundrende succes. Homo, bi og heteroseksuelle strømmer til den klub, som har åben en gang om måneden. I Klub Kinky er næsten alt tilladt, og derfor bliver stedet hver måned på det nærmeste løbet over ende af folk, der har lidt andre interesser end almindelig husmorsex. Jeg tror, at der er brug for lidt grænseoverskridende, for det er et stort bevis på en eller anden humanistisk måde at se på tingene. Altså, at vi alle mennesker får lov til at være her, ikke? Hvad for en lægning man end har. Og hvis man er meget generet ellers, så er det måske ikke så meget, der skal til for at komme her. Og andre, der har utrolig store ekshibitionistiske behov, ikke? De kommer her også, og alle får plads og har det godt sammen. Her finns män, her finns nakna män, og her finns kroppar, og jeg er her. Klub Kinky er startet af fire kvinder med tilknytning til det svenske kulturliv, og ideen bag projektet er klokkeklar. Det er flere stykker ud af os, som er gay og tykte, at det ikke enbart roligt at være henvisad til lokaler, der enbart gay-människor er. Det er behøveligt og jättekul, men det finns ju et liv efter det. Och så vi fick idén att vi ville ha en mötesplats där ser ut mer som det gör ut i samhället. Konceptet för Klub Kinky är bevisst provokerande, men där är dog gränser. Det här är inte någon porneklubb, så inte någon sexuella akter på stället. Det griper vi in, men alltså folk vet oss. Vi behöver inte gå runt och leka politi, men så är det klart att vi kan ju inte se allt. Det er et vidunderligt sted, hvor man kan få være sensuel og leve ud sin lust og have det meget godt. Klub Kinky har åbent en gang hver måned, og hver gang er der et nyt tema. Forleden var det Dolly Parton og Spaghetti Westerns, og folk stod som sædvanligt i lang kø for at komme ind. Der er plads til 500 mennesker, og det betyder, at henved 200 må gå slukøret bort, efter at de er blevet underholdt på gaden. Succesen er åbenbar. Når man skaber mødespladser, der man har väldigt högt i tak, og vi vil ha högt i tak, hvad det gælder, at man mixer sexualiteter, og at man skaber plattform for at at det kan være maskerad, det kan være show, det kan være hvad du vil, der du kan få spela huvudrollen hela kvällen. Man kan synas, man kan ta et alias. Vil man være den man er, så er man det. Vil man ikke det, så kan man være någon annan. Så att, jag tror att det är den totala blandningen av att folk känner att det är ingen som tvingar dem in i ett fack. Det är jätteskoj, en massa blandning på människorna. Alla möjliga typer av folk som går hit här. De är lite mer än vad de brukar vara hemma. De är lite mer lättklädda och pekar inte, utan de har väldigt roligt. Är det ett sted där man smider hämningarna? Vad sa du? Ja, lite grann. Inte mer än ett lille grann? Ibland. Folkene bag Klub Kinky overvejer nu at flytte konceptet til København. Næste Kinky-aften er den 15. oktober. Her er temaet Kings and Queens.